Hej og velkommen. Dagens emne i dag er at fylde karboneret øl for sin forstage over på flasker med en iTap. Lad os komme i gang. iTap, den har jeg monteret på sådan en holder her, fordi så står det fint og stabilt, når jeg skal fylde på. Det, der er det gode ved en iTap, det er, at det er det, man kalder for en modtryksfylder. Så det betyder, at når du sætter din flaske på her, så kan du paste den med CO2 og få ilten ud af flasken, og så kan man fylde den lige så langsomt, sådan så at det hverken skummer eller står og driller med, at man skal have temperaturen på de flaskerne være kolde eller alt muligt, hvad man skal med nogle af de andre ting. Men nu viser jeg dig lige, hvordan man sætter det op, og så viser jeg dig, hvordan man fylder den. På sådan en iTap, der er monteret 3 slanger. Den ene, den er til CO2. Den tilslutter man direkte til sin CO2-flaske. Så har man en tappe. Den tilslutter man på udgangen på sin forstage. Så har den en slange heroppe, og det er overløbet der, hvis der kommer lidt for meget i flasken, så løber det på den anden side. Det man så gør, det er, at man tager den nummer 2 på sin CO2-flaske. Den sætter man på indgangen på sin forstage. Og så når man har sat tryk på her, så har man samme tryk her, og så kan man få samme tryk på flasken op, når man er i gang med at tappe. Og så lykkes det. Når vi nu skal i gang med at tage, så sætter vi flasken på her. Så op med den røde knap her, der trykker vi CO2 ned i flasken. Åbner her i siden. Luften den kommer ud. Det er godt lige at gøre det en 3 gange. Nu er der så samme tryk i flasken, som der er nede på forstagen. Så kan jeg åbne her. Og så kommer der ikke noget ud, men så stille og roligt, så åbner man herover i siden. Og så bliver ens flaske fyldt lige så stille og roligt, nedefra og op efter, helt uden skum, uden noget som helst. Og når den har nået toppen, så kan man lige lukke den derop. Når flasken så er fuld, så lukker man ventilen herover i siden. Vipper ølhanen op her igen. Husk endelig det, for så står det ud til alle sider. Så gør jeg det gerne lige lukker trykket ud her en gang, så det ikke blæser ud til alle sider. Jeg tager en kapsel. Dem har jeg liggende noget starsand. Åbner op her. Kapslen på, over på kapselapparatet. Nu har vi tappet de øl, som vi skal bruge på flasker, og så skal vi have gjort vores iTap ren. Og til det, der bruger jeg en spand. Den hænger jeg under her. Så på min slange, som jeg har haft øl i, der er lavet sådan en lille sprøjt her, hvor jeg har sat sådan en lille ball-lock på. Den connecter jeg til slangen. Så er den her flaske, den kan man købe i Silvan, Bauhaus, alle mulige steder. Der er puttet starsand i. Pumper lidt tryk på, åbner her, og så åbner jeg op her. Så løber starsanden igennem min iTap. Jeg får fyldt min slange med starsand, og det står den så med til næste gang, så holder den sig altid rent. Så på den måde gør jeg min iTap ren. Det var det, jeg vil vise dig om min brug af iTap. Der er tappet noget dejligt øl. Og det er til glæde for familie og venner, eller hvem der ellers gider drikke vores dejlige øl. Ha' en rigtig god brygge derude, og vi ses videre her på kanalen med andre sjove ting. Hej!